30 et menneske ofre for at få succes. Hvor langt vil det gå for at nå sit mål? Mesterkokken Adam Brandt vil gå hele vejen, koste hvad det vil. Men noget fra fortiden dukker op. Noget, der vil kunne ødelægge Adam for altid. Morten Remers debutroman Amok kan fås nu i en boghandel nær dig.